Hej så gutter og gutinder, mit navn er Tottenskjold, og i dag, der står vi inde i Minecraft, og jeg har været nede af mine. Jeg har været nede af mine en lille smule. Som I kan se, så har jeg lavet sådan en ny mine, hvor der er langt op til loftet, fordi jeg havde, prøv at se herinde, der har nemlig minet en del. Jeg har minet hele vejen ned der. Dernede. Og som man kan se, så nogle gange så spawner der altså slimes her. Det kan I nok ikke lige se lige nu. Men I kan se, at området det er stort nok til, at der nogle gange spawner slimes. Og det er jo rigtig, rigtig lækkert. Det var også derfor, jeg kunne lave alle de, de lasuer i går. Men. Som sagt, så havde jeg et loftet her til. Det ikke var særlig højt. Og jeg vidste, at hvis jeg gjorde det meget højere, så vidste jeg, at jeg kom ind i en hule. Og ja... Det var bare ikke optimalt, så derfor skravte jeg mig lidt herind, og så er ellers bare begyndt at gå dernede af. Langt dernede af skal vi. Og jeg har placeret to kister her lige nu, så er de tomme. Men pointen med dem, det er, at hvis jeg får granit, eller diorite, eller noget, så smider det derind. Fordi at, når jeg skal være hernede og mine, nu kan vi lige gå op. Er det det her herinde? Det her herinde. Når jeg skal være nede og mine, så vil jeg meget gerne have... vi kan sove. Det vil vi gerne lige gøre inden. Upti. Når jeg er nede og mine, så vil jeg meget gerne have, at... Hvad hedder det? Så vil jeg meget gerne have, at det sten, jeg transporterer op og ned igen, at jeg ikke har diorite og granite og sådan noget med op. Lad os sige, at 4 eller en halv stiks granite, det fylder en slot. Det vil jeg ikke have. Så vil jeg hellere have, at jeg smider alt granite og diorite og andesite og hvad er der ellers af, og jord. Det smider jeg ind i kisterne. Og så sørger jeg for, at det hele stacks, jeg får med op af diorite og sådan noget, når jeg engang tager det op og ned. Og på den måde, så behøver jeg ikke rende op så mange gange, fordi at så kan jeg have hele stacks sten i min inventory i stedet for. Men som I kan se, så er jeg ikke noget meget længere muren. Jeg har fået et lille flip, og et lille flip hedder det. Og jeg har så fået placeret en masse gister, men det var simpelthen fordi jeg tænkte, Torden. Nu har du fyldt alle de her kister med alt muligt ravelse, som du alligevel ikke rydder op. Men som I kan se, så har vi en masse sten, og det var rigtig, rigtig lækkert. Og det jeg fandt dernede, det var, de har 5 år, de har 8 år, de har 15 år, de har 16 år, og... burde have diamant over nogle steder? Hallo, her er de. 4 diamantår fandt vi. Ej, sorry, det er dem her års, vi fandt i dag. Jeg har sådan set ikke fundet dem her over. Det var nogen, der lå der for sidste gang. Men dem her 4 diamanter og 6 redstone år. Og jeg tænker, de 4 diamantår, dem skal vi da lige ind og smadre. Det skal vi da. Det skal vi da. Så jeg tænker lige, vi gør herover, og så tager vi vores Fortune 3 pickaxe. Og så placerer vi lige de her 4 stykker diamant. Her var den. Vent, kom den ikke ned? Sådan der. Er I klar, gutter? Det er den, vi har i hånden. Jeps. Godt. Så lukker vi øjnene, og så ser vi, hvor mange diamanter vi får. Vi fik 6 diamanter. Det er okay ud af 4 års. Det er okay. Det er ikke særlig meget. Men det er okay. Nu er vi altså op på at have 1 blok og 13 diamanter. Og det vil sige, at vi har 22 diamanter. Det vil sige, at vi mangler 2 diamanter for at få et fuldt diamantsæt. Og vi kunne jo sådan set godt begynde at lave noget af det. Fordi vi har 32 levels, og det er jo rigtig, rigtig lækkert. Men jeg tænker lige, at vi skal gå op og se, hvad kan vi egentlig få en fund på en bue, der sådan, der hedder Torben, i en skrald. Eller så kunne vi også lige lave en diamant skovl, var jeg ved at sige, men jeg mente en diamant økse. Det var lang tid siden, vi har haft en ordentlig økse, og det kunne være dejligt, hvis vi kunne få en rimelig god økse. Det vil i hvert fald spare mig for en del tid, når jeg står og hugger en masse træer. Whoopty og whoopty. Jeg tænker, vi skal mere end 3 diamanter. Nej, lapis med op, men så kommer lige i tanke om, nå nej, vi kan jo alligevel ligge ind til andre 2 gange, så lad os gå op, og så se, hvad der er heroppe. Whoop til, at det ligner, som det plejer. Hvis vi lige prøver at tage et kig her, gutter. Ser det her ikke godt ud? Det der tårn der, det er meningen, det lige er halv firkantet og halv rundt. Det kan jeg ikke huske, om jeg sagde sidste gang. Jeg har en idé med det tårn der, som jeg har fået fra et andet spil af. Men det skal I nok se mere om, når det er bygget. Men som I kan se, så mangler vi toppen af hele vejen rundt. Men ellers så begynder jeg faktisk at se rimelig godt ud, synes jeg.
Slottet ligger meget, ikke centralt, men det ligger meget godt, fordi at porten er lige der, og så kan man komme sted her og her, og ja, jeg tænker det meget godt, men lad os komme om og få enchantet. Fordi jeg kunne godt tænke mig en dejlig enchant, og hvad er der på den her Unbreaking 3? Hvad er der på den her Power UV? Okay, nu skal vi tage et valg. Og jeg vil lige ved at sige, at jeg slår plat eller kron, men det hjælper ikke. Lad os lige sige det sådan. A eller B? Vi tager B. Godt. Det bliver altså en bue. Har jeg lige besluttet? Nej! Torden! Det gjorde du bare ikke, det der Torden! Ej! Jeg trykkede forkert, gutter. Det mener jeg bare. Ej, nu har vi en power 2 bue. Det kan jeg ikke bruge til en dyt. Men så kom jeg lige til at kigge på mine levels. Så kan vi jo egentlig godt enchant den anden ting. Men det er da ret surt. Nu har vi spillet 2 levels. Ej! Det var ret ærgerligt, vi manglede kun et level, så kunne vi nemlig enchant 1-30. Det er faktisk ret mukken over. Og så igen. Vi får en fortunen økse. Og nemt. Okay, vi fik en rimelig god økse, og det var rigtig, rigtig dejligt. Den her gang fik vi heldigvis optaget det. Det var fantastisk. Sidste gang der sad jeg jo med i at lave aftensmad, men denne gang så er vi frisk, og vi er klar, og vi fik simpelthen en meget, meget god økse. Og det næste trin, det må så være at få en... Det er den forkerte... hvad hedder det? Det er den forkerte... Hvad kalder man det? Svær? Du har, Torden? Ja, det er det også. Lad os da lige tage det andet svær. Fordi det andet svær, vi har, hvis jeg lige kan finde det her... Jeg har så mange røde kister. Det har jo sharpness, men også fire aspect, og jeg opdagede faktisk en anden ting, gutter. I skal aldrig nogensinde, overhovedet nogensinde, give de her papegøjer cookies. Det jeg sagde sidste gang, det var, at papegøjer godt kunne lide cookies. Men jeg har fundet ud af, at jeg tog fejl. Fordi... Nu har vi 2 røde papegøjer, og tænker godt, at vi kan ofre denne her. Ja, yeah, du bliver ofret i dag. Og så går vi lige over og laver en cookie, og så kan I se, hvad der sker, hvis man giver den en cookie. Mener det én cocoa bean, og så 2 hvide. Det er 100 år siden, jeg lavede cookies. Cookies. Hej, vil du have en cookie? Ja, du vil. For ved du, hvad der sker? Den dør. Den dør. Den får en poison, og den instant dør. Og vil I have en cookie? I får ikke nogen cookie. Jeg skal beholde jer nemlig. Men nu fik jeg også set, hvad der skete med en papegøje, hvis man vælger at give den en cookie. Og det er ret dødeligt, må jeg sige. Jeg troede egentlig, jeg havde med at vide, det mener jeg har herinde et sted, fordi jeg lagde det vist væk igen, fordi jeg synes, Torben. 4 stacks ved, det er altså lidt meget at tage med ud på sådan en tur, som vi var på i går. Men jeg vil gerne lige have smidt det her væk. Sådan. Og nu skal vi jo så udenom hver gang, men det må vi lige tage med os, at vi skal hele vejen herhen. Det er jo også sådan, at vi måske kan lave et lagerrum her egentlig. Så en lagerbygning her, det kunne egentlig passe meget godt, fordi så, bup, lagerbygning, og så kunne man bare lige smutte ud af borgen igen. Det tænker jeg egentlig er en god idé. Vi kan også kalde det et armory, eller hvad vi skal kalde det. Men i hvert fald, som I kan se, så er der alle mulige farverige får, og der er faktisk så mange får, at de begynder at bokse ud. Spørg mig ikke lige hvordan, men vi har altså vandrende får. Og hellere vandrende får end vandrende pinde. Og vi skal herind. Nej, I skal ikke med ud. I kan godt holde. Er I klar, gutter? Så er der omsvær med køer, det kan jeg godt citere. Åh, her er der mange køer. Nej, her alle de XP, gutter. Vi skal så meget have enchantet et... Vi kan så meget enchante noget mere i den her episode. Jeg kunne meget godt tænke mig på en enchant bog eller et svær. Det er jo egentlig lidt spild, hvis vi vælger enchante et svær til, fordi vi har allerede diamantsvær, og vi har altså ikke hundredvis af diamanter. Det har vi ikke. Og vi kunne også godt tænke os at få noget godt armor, men jeg tænker ikke, det skader sådan at prøve og se, om vi kan få, hvad hedder det, looting. Det var nemlig det, jeg gerne vil have på vores svær. Det var det hed. Jeg vil meget gerne have looting på vores svær, fordi med looting, så får vi jo helt klart mere læder og kød, når vi slår køer ihjel. Slår vi køer ihjel, det kunne da ikke finde på, Torben. Det kunne jeg ikke. Lad os sige det sådan. Ej.
Men køerne, de kan jo ikke altid være live. De skal jo dø på et eller andet tidspunkt, det skal vi alle sammen. Men køerne, de er altså et dejligt stykke... Hvad kalder man det? Okse? Ja. Eller noget. Men jeg tænker, at vi er jo store forbrugere af bøffer. Og med bøffer, så skal der altså nogle køer lades livet. Og det er alle de her køer herinde, der skal lade livet. Nok ikke på samme tid, men en eller anden dag, så er alle køerne herinde døde. Fordi jeg tænker ikke, at vi skal, eller mange af dem i hvert fald, for jeg tænker ikke, at vi skal blive ved med at have sådan en stor kofarm her. Det er kun så længe, at vi prøver at skaffe læder til vores bibliotek. Når biblioteket er færdigt, så kølhaler vi alle køerne herinde, undtagen 7 stykker eller sådan noget. Fordi så ligner det sådan en lille hyggelig kofarm, og det er det, jeg elsker med Minecraft. Det er, at man kan lave ting hyggeligt, rustikt og unikt. Så, nu har vi egentlig 30 level, så vi behøver så egentlig ikke gå rundt. Ej, prøv at se alle de babykøer. Holy moly. Ja, jeg tænker lige, at vi går rundt og samler alle XP'ene, eller... Alt XP'en hedder det jo så. Fordi vi kan jo altid bruge lidt ekstra XP. Vi kan ikke få nok af XP. Og så går vi lige ud her. Bup. Og så kan jeg se, at vi snart skal sove. Ej, prøv at forestille jer muren, når den er færdig, gutter. Det kommer altså til at se godt ud. Det gør det altså. Det tror jeg helt klart, det gør. Men jeg besluttede mig om, at det er officielt nu, gutter. Vi skal flytte den her forfarm. Sidst der talte jeg lidt om, at vi måske skulle flytte den. Og nu skal vi altså flytte den. Det bliver en af de fremtidige episoder, fordi at, ja, vi behøver jo egentlig ikke flytte den endnu, fordi at jeg kan jo sagtens lave det her tårn og alt muligt, imens den stadigvæk er der. Og jeg tænker, så længe vi har brug for uld, så er der ingen grund til at flytte den. Men når vi så ikke har brug for uld mere, kan vi sove endnu? Hvad er uret på? Nej, det mangler lige den der ene pixel, så kan vi sove. Vi kan jo sådan der også sove lidt før det. Har vi noget på os, som vi ikke vil have? Vi har en lasso på os, den kan vi lige smide fra os. Der var 4 lassoer. Whoop det. Og så sover vi lige. Ej, har jeg set. En parrot was slain by tordenskjold. Ja, undskyld. Jeg troede godt, den havde en cookie. Og jeg synes, det er meget sjov feature, at de dør ved, at man giver dem cookies. Men, nu skal jeg se. Vi har 19 diamanter. Vi har 19 diamanter, gutter. Og hvad skal vi bruge dem på? Vi kunne så småt egentlig prøve at bare bruge alle diamanterne, fordi der er ingen grund til, at vi sådan har dem. Så hvis vi lige laver... En chestplate. Vi kunne faktisk lave 2, men det er ikke det, vi vil. Og bukser. Og et par sko. Det. Hup det. Så mangler vi altså kun 5 diamanter. Vi fik en ny advancement. Lad os lige gå ind og se, hvad det er for en. Det må være... Nej. Hvor er det? Det må være her. Okay. Vi fik åbenbart kun den, eller først den achievement der, da vi begyndte at lave skoene, men vi har jo sådan set ikke nogen diamond hjelm, og så synes jeg ikke, vi skulle have den her endnu. Ellers så skulle vi have den ved den første. Men det skete åbenbart ikke. Jeg skal ikke klage, jeg spiller bare Minecraft. Altså. Men lad os komme op, og så se, hvad vi kan få enchantet. Jeg vil helt klart gerne have den bedste enchant, eller hvad man skal sige. Så vi prøver lige at switch imellem dem. Bukserne, hvad giver det? Unbreaking 3, nah. Unbreaking 3, nej. Protection 3, nej. Okay. Den her. Bonds 2, ja. Jeg vil ikke sige, det er det bedste, vi fik jo. Slet ikke noget protection ud af det der. Ej, vi glemte at tjekke en bog, gutter. For delen, Torden. Kan vi lige se, om vi kan få 30 levels til. Eller 3 levels mere, hedder det. Hvis vi lige går herud, der kommer til at være en masse enchants i dag. Det er lækkert. Vi har en masse hvede her, det er jo rigtig, rigtig dejligt. Jeg tænker bare, at vi kan hoppe ind til forne. Er I klar, gutter? 1, 2, 3, upti! Og så kommer der ellers bare forbasser ud. Ja, der gør. Bryder vi dem. Bryder dem tykke, gutter. Okay, gud. Men, vi mangler kun 2 levels endnu, og det er jo rigtig, rigtig dejligt, fordi det er jo slet ikke særlig meget, og så kan vi jo se, om vi kan... enchantet en mere ting i dag. Det kunne være rigtig dejligt at se, om vi kan få noget godt. Vi har allerede fået en kanon god økse. En kanon god økse. Og det er jo nok... Jeg vil sige, det er en af de bedste økser, du kan få. Fordi at når man taler om tools, så er min erfaring, at... Ja, toolsene, de skal i hvert fald have efficiency og unbreaking. Unbreaking 3, check. Efficiency IV, check. Man kan selvfølgelig få efficiency V. Men nu taler vi om bedste økser, som man kan enchante sig til, uden at skulle, hvad skal man sige, bruge en anvender sådan lidt af hvert.
Men ja, det var en af de bedste økser. Den og så Seltorts øks. Så er vi godt kørende. Tools, de skal jo sådan lidt kun have effisen til IV, og så Unbreaking 3. Så er det jo sådan set kanon gode tools. Men så hvis de har en af de to enchants med på, så er de med til at gøre det lidt bedre. Så man kan sige, at hver tool skal man have to. Altså man skal have en Fortune økse, og man skal have en Seltorts, eller Seltorts tool, sorry. Ikke økse, det er sådan ved alle tulene. Er I klar til at dø? Eller, det var måske lidt brutalt sagt. Men jeg har faktisk fundet ud af noget. Hvis jeg hopper og slår, så slår jeg kun én kor gangen. Og det vidste jeg ikke. Det er noget, jeg fandt ud af her den anden dag. Og det er jo meget interessant ting, fordi så kommer man ikke til at slå de andre. Men samtidig så kan man heller ikke give crit til dyrene, når man hopper. Jo, til ét dyr. Så enten så laver man spredt damage, eller så giver man crit på én ting. Det er jo en interessant ting, synes jeg. Det er i hvert fald ikke noget, jeg har bemærket. Men jeg tænker bare lige, vi dræber køer nok, til vi har 30 levels. Whoopty. Og whoopty. Jeg håber, I nyder den her serie, fordi jeg gør. Jeg ikke gør. Jeg har aldrig nydt en single player så meget som nu. Jo, måske da jeg startede med at spille Minecraft, men det er jo 100 år siden. 100 år siden, jeg startede med at spille Minecraft. Så det er jo rigtig lækkert. Men det er også noget andet, når man optager til YouTube. Det giver lidt sådan gejsten til, at man kommer nogle vejen. Whoopty. Fordi det er jo sådan, desværre med singleplayer, det er, at det man laver, man vil gerne lave det pæneste, og man vil gerne lave det største, men i sidste ende, så er det jo kun en selv, der ser det. Men det er jo ikke tilfældet med YouTube. Fordi på YouTube, der er der jo andre, der kan se det. Der kan man vise det frem til andre, sådan lidt af hvert, uden de store problemer. Det har man lidt svært ved, hvis man ikke optager til YouTube. Men vi skaffede 30 level. Skal du lige dø? Ja, du skulle. jeg er koldt blodig. Men vi skal herover, og så skal vi op til Enchantment Table. Jeg kommer til at tale for hurtigt nogle gange. Jeg kommer slet ikke til at sige nogen, og jeg kommer bare til at sige mulla plyk. Og det er jo ikke godt, fordi så forstår I intet af, hvad jeg prøver at sige. Så kunne det være, hvis vi skulle bygge et tårn, så blev det hygge morgen. Det er der jo ingen, der forstår. gud. Godt. Vi skal have en bog. Bog. Jeps. Den tager bare lige med op for en sikkerheds skyld, fordi det kunne være, at bogen der kom noget meget interessant på. Eller ikke. En anden feature, jeg synes Minecraft godt kunne gøre, det var, at når man enchanter en bog, så synes jeg, at man skal kunne se alle enchantments. Fordi man bruger alligevel levels bagefter på og hvad skal man sige, og smide dem sammen med et udstyr. Bum! Der var skoene, vi skulle have, gutter. Er I klar? Ej, så fik vi kun protection IV, men det er okay, de er faktisk, de er kanon gode sko. De mangler selvfølgelig alle andre en chance. Men protection-delen af skoene, den er i top, og det er jo rigtig, rigtig lækkert. Det er det der. Men jeg tænker ikke, vi har tid til at skaffe 3 levels det. Og jeg har sådan set heller ikke lyst til at slå flere køer ihjel, fordi at jo flere køer vi slår ihjel, jo flere køer tager det for, at vi får leder nok. Kind of. Hvis vi lige smider alle ravelser ind, for jeg har en masse ravelser, gutter. Jeg har en masse ravelser. For eksempel det leder der vil jeg ikke bruge for. Og det der vil jeg heller ikke bruge for. Og vi har heller ikke brug for 3 pickaxes på os. Det er jo helt abnormt mærkeligt, at vi har det. Så hvis vi lige går herud, har vi det, vi skal på os. Jeps. Så tænker jeg lige, vi tager et kig ned på køerne og fårene og se, hvordan de har det. Nej, sorry. Villagernes. Derover. Hvordan de har det. Køerne og fårene, dem har vi jo lige set til, men jeg mener villagerne. Og se, om de stadigvæk er i live. Det håber jeg lidt på, de er. Lad os se. Det er, jeg tog jo noget hvede her for nylig, og det er også derfor, det ikke er sådan groet op endnu. Det er simpelthen, fordi jeg var ude og overhugte noget hvede fra villagerne, da jeg skulle over i junglen. Fordi jeg manglede jo noget til at lave cookies, troede jeg. Men hvis jeg havde valgt at give en papegøje en cookie, så fandt vi ud af på den hårde måde. Og det er jo ikke særlig godt. Hey, hvis du lige vil stoppe lidt. Okay, det var den, der gav en smite IV. Det er okay. Men det har vi jo sådan set ikke brug for. Er ham og villageren stadigvæk herinde? Hallo? Hallo? Åh, nej.
gutter, I siger ikke, han er væk, vel? Ej, hold. Vi spadede en villager inde her. Hvorfor er han der ikke? Hallo? Akos, der er en mega god villager. Hallo? Nå. Det var en villager mindre. Men det er da bare i orden. Men, kunne I lide det her afsnit, så må jeg meget gerne smide det et like over, hvis jeg er fancy ud. Og kunne I ikke lide det afsnit, så smid det et dislike ud over det, så må jeg meget gerne kommentere og abonnere. Og mit navn er Tordenskjold. Jeg vil sige tak, fordi jeg måtte underholde jer. Og vi ses selvfølgelig i en anden episode i morgen. I hvert fald. Vi ses, gutter. Hej hej. Og goddinner.